Er vi i gang? Vi er i gang. Okay. Hej. Velkommen til Backyard Living's grillkursus. Ja. Napoleon griller vi på i dag. Vi vil gerne have lavet grillkursus, hvor I har været heroppe. Det var planen i faktisk sidste uge, vi skulle have grillet. Tracker grillet den ene dag, og Napoleon grillet den anden dag. Det blev ikke til noget på grund af verdens rødeste kommune, Brønderslev. Nej, det ved jeg ikke, om den er længere. Men der var corona, så det blev aflyst. Så i stedet for, så holder vi et online kursus. Så jeg står her. Martin, Sofie står bag kameraet. Det er rigtigt. Jeg vil lige sige, hvis der nu begynder der er 13, der ser med allerede. Og prøv lige at hvis der er døjer med lyd eller forbindelse eller andet, så kommenter lige eller send nogle thumbs up, hvis alt er, som det skal være. Nu siger Mads Thorhauge, han siger hej, så hej til dig, Mads. Hej, Mads. Og så har vi jo også i backup, der har vi jo Morten, der sidder inde og er klar til at svare på spørgsmål, der skulle komme, hvis vi ikke lige fanger det her online. Ja. Og Line sidder også klart op. Jeg tror ikke, det er det madmæssige spørgsmål, vi skal smide afsted til. Nej, han er klar til at putte nogle links til nogle opskrifter noget, hvis det er nødvendigt. Ja. Så siger Kenneth god lyd, så det er dejligt, Kenneth. Tak for den opdatering. Nu laver vi det her, vi skal lave i dag, og der udover det, vi laver her, I er velkommen til at spørge om alt, selvfølgelig, når vi står med grilleren, så videre. Men alt det der med teknisk spørgsmål omkring grillen, og min grill, den vil ikke tænde, eller sizzle zone virker ikke, eller andet. Skriv i stedet for, ind til Backyard Living, i stedet for at tage det her, fordi det fylder for meget, hvis vi begynder at gøre det. Lige præcis. Så. I dag handler det om maden. Så det andet, det er ind til cs@backyardliving.dk, så hjælper vi jer altså. De sidder klart op til at hjælpe jer. I kan ringe på 77 30 40 00. Yes. Godt. Og det vi skal lave i dag. Vi skal lege med røg. Det er, hvad du ønsker fra mange af jer derude. Så derfor så har vi valgt at lave noget med røg. Og så fordi vi også nærmer os Halloween, skal vi selvfølgelig lave noget med græskar. Det bliver så Hokkaido-græskar, fordi det er det, der, jeg synes, der, ja, smager bedst, når man skal bruge til mad. Og så bliver det en rigtig flot farve, når man laver mad med den. Så det, vi skal lave, det er, at vi skal lave et stykke fisk på grillen herover. Det ligger faktisk lige omvendt, men på grillen over til højre, som er en 6-5-7. Og Rogue 6-5-7. Og så skal vi lave røde burger på vores 5-25. Mm. Så det er de to ting, vi skal lave. Og så skal der selvfølgelig laves noget tilbehør til. Fisken, den skal op i en suppe, som bliver lavet på Hokkaido græskar, og så noget andet, der kommer i for at give den noget smag, det skal nok komme tilbage til. Så skal vi faktisk lave lidt grillede rejer. Det er nemmere noget flot pelsel-rejer af dem her. Bum. Og så skal vi lave de røde burger, selvfølgelig med bacon. Der skal noget forskellige slags løg i, nogle tomater, ja, en lille smule salat, hvis man har taget sådan noget. Og så lidt ost. Så, perfekt. Ja. Og nu skal I huske det, I skal jo se og det som lidt, også. At... Hvad siger du? Og mayo også. Og mayo også. Jeg har lavet chili mayo. Jamen, det bliver en god frokost. Ja. Det er godt. Ja. Og så skal I lige huske det, vi ser det jo lidt som online kursus, så hvis I har spørgsmål, så skriv det endelig ned. Så svarer vi på det, i den udstrækning, vi nu kan komme til det. Hvis Martin er ved at brænde fingrene, så tager vi det lige 5 minutter efter. Men altså, svar på spørgsmålene, og vi gerne hjælpe jer. Jeg siger, jeg har allerede skåret fingrene. Ja. Tre minutter inden vi skulle starte, så skulle jeg lige over og finde min kniv, så stak jeg fingrene i kniv, så skar jeg mig 2 steder. Så det var flot, Martin. Så var vi ligesom i gang. Så lige nu, hun kom lige med plaster og redde situationen. Kom løbende. Sådan det. Godt. Jamen, skal vi ikke lige bevæge os over til grilleren først? Jo. Fordi vi skal lige se, hvordan vi skal arbejde med det røg her. Lad os gøre det. Og vi står jo lige ude foran vores showroom, kan jeg lige sige. Så I kan jo se, der er lidt grill og lidt herinde bagved. Det var der, vi sendte live fra i går. Men vi kørte lige udenfor. Det er også på en parkeringsplads. Så hvis der er lidt bilmotor og sådan noget i baggrunden, så er det altså derfor. Yes. På den ene grill herovre har jeg smidt vores kul og røgbakke ned i, og som I ser, så har jeg tændt for gassen der, så der faktisk kommer gang i de kul. Husk, når man bruger kul og røgbakken, så er der forskel på, om man bruger kul eller briketter. I dag bruger vi trækul, fordi vi kan have rigtig, rigtig lækker smag ud af de her trækul, fordi burgerne de kommer til at blive grillet over de her trækul, efter de har fået røg. Fordi der er gang i den nu, de er ved at blive hvide derinde, så slukker jeg faktisk for gassen. Så nu har vi faktisk lavet vores gasgrill om til en kulgrill, kan man sige. Så det er jo ret smart. Så sparer vi på gassen imens. De kul, vi bruger, det er nogen, Sofie, det ved du. Er det noget med, de kommer næste år, eller hvad? De kommer nemlig næste år, ja. Så det er spændende. Blackstone. Så vi tester dem lige af. Grillkul. Så jeg tester dem i dag, men jeg har faktisk prøvet dem en gang før. Jeg ved, de virker. Så det er flot store stykker i hvert fald. Det er vores bøffer, vi skal have her på og få dem røget. Og husk, altid når man røger noget, altså man har god smag ind i det, jamen så er det vigtigst at gøre det fra starten af. Altså mens tingene de er fersk. Så en bøf, du har, er næsten færdig, og så smider røg på til sidst. Det giver ingen mening. Sætter så bare helt udenpå.
Så gør det fra starten af, så trækker det bedre ind i bøffen, eller fisken, eller hvad det nu er, man laver. Så det er det ens på både den her side og den anden side herovre, hvor vi skal lave. Nu er der ikke så meget endnu selvfølgelig, men der er der, vi skal lave vores fisk. Det er kullerfilet, jeg har derovre, og det bliver lavet på med vores røgboks, hvor vi får røg herfra. Så jeg har puttet noget flis ned i. Det er kirsebær. Der. Jeg har smidt ned i. Man kunne også sagt, at jeg brugte røgrør, men nu bruger vi røgboksen i dag. Røgrør virker på samme måde. Der ligger man den simpelthen. Vi ser den her, den er faktisk lagt ovenpå sirplads hernede. Og hvis det er røgrør, den bruger, så gør man faktisk det samme. Man kan faktisk nogle gange lige lægge den med huller nedad, fordi så kommer der hurtigere røg på. Men nu bruger vi røgboksen i dag. Røgrøret er universalt, men røgboksen er... Jeg har også vist en del med røgrøret tidligere. Jeg har også nogle opskrifter inde på hjemmesiden, der ligger noget. Resten har jeg taget ud, og den behøver jeg faktisk ikke på det igen, fordi jeg skal ikke bruge så meget plads. Så derfor lader jeg bare der ligge i, så kan jeg også fylde ekstra røg i, hvis jeg skulle gøre det. Så vi starter her, så får vi lige røg på. Når det begynder at ryge, skru ned for varmen, eventuelt sluk for den, fordi vi gerne have lav temperatur, når vi ryger fisken over, for at den ikke bliver tilberedt for hurtigt. Vi lukker lige for den, så kan vi se, når det begynder at ryge. Ja. Det er godt. Yes. Så vil jeg lige sige, at røgboksen den er jo lavet til Rogue-modellerne og Prestige og Prestige Pro-modellerne. Så hvis man ikke har en i grill, så kan man altså bruge universal røgrør i stedet for. Og til at starte med, det vi skal lave her, det var som sagt Hokkaido græsker suppe med et stykke røget og stegt kuller. Og så skal vi lave nogle let kedelige rejer til. Rejerne de er jo færdige, som de er der, de kan sagtens spise sådan, men de skal lige pilles og lige give dem en lille smule varme. Og det jeg vil gøre til at starte med, det er faktisk at kulderen klar, fordi når det begynder at ryge dog, så vil jeg gerne have den på med det samme. Så det vi bare lige skal gøre, det er, at der sidder en række ben her. Det kan man selvfølgelig få fjernet, hvis I køber ved fiskehandleren, eller hvis man bare går ned ved supermarkedet, så er det sjældent, der er ben i, fordi det er vakuumpakket, man køber. Sådan der. Væk med det der. Og så laver vi tre flotte stykker til mig, Sofie og Morten. Lækkert. Og så alle de andre på kontoret. Skal med dem. Det gider vi ikke lave mad til i dag. Sådan der. Tre fine stykker der, uden ben. Og der skal vi bare lige have lidt salt og peber på. Og det man godt gøre fra starten af, det sker ikke noget ved. Man kunne også godt, hold da op, der kommer der noget ud her. Man kunne også godt krydre i forvejen en time inden. Man kunne også putte andre krydderier på, hvis man vil det. Men røg er jo et krydderi i sig selv, så nu laver vi det kun med salt og peber i dag. Sådan der. Der skal faktisk ikke mere til. Hvis man nu laver mange, jamen så brug den her grillbakke her, put dem op i, så put den ind, og den bruger jeg også i dag, bare for en god ordens skyld. Men du kan godt se, at der kan nok være en 12 stykker her i. Så er det nemt ind til grillen og ud af grillen igen. Sådan der. Så er det klar til at komme ind i grillen lige om lidt. Imens, så gør vi vores bøffer klar også, så vi kan begynde at ryge dem derovre. Og bøfferen har jeg lige i formet her. Det blev sådan set også tre styk. Det var perfekt. Ja. Og der skal vi simpelthen bare have igen salt og peber på. Flagesalt her. Hvad tænker I om menuen derude? Er det noget, I tror, der bliver godt? Noget, I har lyst til at høre lidt om? Så smid lige lidt likes eller nogle kommentarer afsted. Det kan godt være, at man lige skal krydre, når det er færdigt stegt til sidst. Så gør vi bare det der. Fik jeg så altså ikke smidt peber på fra starten. Det gør jeg bare nu. Det er nøjes vi bare med den ene side. Sådan der. Og dem her, der er vi faktisk så langt nu, og dem kan vi faktisk smide på med det samme. Så okay. Lad os gå for dem røde. Perfekt. Jeg siger, vi får nogle likes og noget, så jeg tror, menuen den er... Og det er godt. Jeg tror, den er godkendt. Det vi lige kan gøre her. Det er det her hul, der er her, det er faktisk det her en kul- og røgbakke. Det er faktisk fordi, man kan bruge den her til røg. Man kan også smide røgen, eller vores røgflis ned direkte oveni, men det går rigtig stærkt med at brænde af. Så jeg plejer faktisk lige at tage sådan en enkelt her. Sådan der. Måske lige en lille en mere. Sådan der. Så kommer jeg flis på. Og der bruger jeg whisky. Det vil pakke godt ind her. De skriver, at det ser godt ud, og det lyder godt, Martin. Så. Der kommer flis ned oveni der.
og så putter vi låg på her. Og det er simpelthen for, at det skal hjælpe med, at det ikke kommer til at flamme op. Hvis jeg elsker ham. Sådan der. Så skal det meget gerne begynde at ryge stille og roligt. Og så bøfferne, dem skal vi selvfølgelig ikke ligge herover, fordi så er de jo færdige, inden de har fået røg. Så et til at starte med, her lægger vi den helt over den anden side, fordi det er kun røgen, de skal have. De skal ikke tilberedes færdigt nu. Så vi giver dem lige en, ja, 8-10 minutter med røg. Og hvis du kan filme ned her, Sofie, så kan du faktisk godt se, at begynder det at ryge. Allerede nu begynder det at ryge. Ja, man kan godt fornemme det her. Der. Kan I også se det derude, at der kommer lidt røg op her fra flisen? Det håber jeg, det kan. Det håber jeg også. Jeg bruger whisky. Man kan også bruge alt muligt andet, men whisky passer altså rigtig godt til oksekød, blandt andet. Så. Vi lukker der. Ja, men skal vi lige... Vi tror lige... Ej, prøv lige at tage igen. Så nu kan du nok rigtig se, er der mere røg nu? Skal, kommer det op af hullerne der, så... Får lidt thumbs up. Jeg tror, det er til det med ja. Røgen, så... Det er godt. Ja. Sådan der. Godt. Der er vist ikke nogen, der er i tvivl om herovre der. Fik jeg da lige fyrt rigeligt op for den der. Der er i hvert fald røg af den der, kan man sige. Der er masser af røg. Og så tager vi simpelthen vores fisk ind nu. Og der, det flammer en lille smule op, det går ikke nu. Jeg slukker for den nu. Sådan der. Så lader vi stå og hygge sig. Henter jeg lige fisken. Sådan der. Og så same procedure. Faktisk modsat, hvor røgen er. Luk låget og hold den lukket, og så giver vi også det cirka 10 minutter. Og der er ingen varme på nu, der er kun røgen, der giver noget til fisken derinde. Sådan der. Yes. Imens, vi kan faktisk godt vores bacon her, som skal i vores burger, det kan vi faktisk allerede nu godt smide på den øverste hylde herovre. Det sker ikke noget ved. Nogen... Jeg skal lige kigge til det. Nu kan man bedre se røgen, i hvert fald. Og bacon, den får lidt røg, det gør jeg ikke noget. Sådan der. Og hvorfor ligger du dem deroppe, Martin? Jamen, det gør jeg faktisk, fordi det er nemmere at styre. Så ligger det bare lige så stille og roligt, og det tørrer lidt ind, samtidig med at det bliver tilberedt. Og så, hvis jeg smed det herover, så ville det gå alt for stærkt. Okay. Generelt med bacon, hvis man over direkte varme, altså hvis jeg lader resten over, så over direkte, så vil det bare flamme op, og så vil det blive helt mørkt og sort, så det bliver noget bøv. Så gør sådan der. Og er der nogen grund til, at du ligger det på varmehylden og ikke nede på grillresten? Ja, men det er lige nu, der er det pladsmangel. Men så plads? Også for at få det lidt væk fra varmen. Okay. Så hvis jeg nu skulle have gang i den der... Jeg bruger faktisk næsten altid brødhylden til at lave bacon på, men jeg laver rigtig meget, så kan jeg godt bruge hele grillen. Eller en stegepande er faktisk også rigtig god at bruge til det. Så er der nogen, der siger, han brugte ikke alle bacon, det var forfærdeligt. Nej, det gjorde jeg så ikke. Yes, godt. Imens, så går vi lige i gang her, og så begynder vi at gøre klar til vores suppe. Jeg skal lige bruge noget vand. Der kom lige en griner-emoji. Jeg tænker, det var til det med bacon. Ja, jeg må ellers ned under, så er der ikke nogen, der sidder derude og bliver sådan helt, åh nej. Det er det. Lille Christian, han spørger, bager I så burgerbollerne selv? Nogle gange. Nogle gange. Ikke i dag. Ikke denne her gang. Okay, du rasker. Og så er der måske også nogen, der siger, jamen det er jo dødssynd her, fordi så kan du ikke bruge den til udstilling, skal jeg sige. Eller til at lave, hvad hedder sådan en græskar? Ja, sådan en græskar med en græskar ansigt. Halloween-udsmykning. Ja. Det bliver ikke i dag. Det bliver ikke i dag. Jeg havde ellers sagt, at... Vi på et andet kurs, og jeg tror ikke, det er mig, der skal gøre det. Nej, nej. Så. Vi skal have de her kerner ud, og så er der nogen, der faktisk tænker, græskarkerner, dem kan man købe nede i butikken. De smager godt. Så rister vi dem her, så spiser vi dem. Nej, det er ikke den her slags. De smager ikke særlig godt, dem her. Så ud med dem. Er det fordi, det er den Hokkaido eller hvad, Martin? Ja, det er de fleste græskar. Jeg ved, de er rigtige græskarkerner. Jeg ved faktisk ikke, hvad de er fra. Men det er i hvert fald ikke dem her. De smager ikke godt. Nej. Jeg har prøvet. Så det er egen erfaring. Jeg har fundet ud af, at det er du altså ikke. Okay. Sådan der. Så er der nogen, der gerne vil bruge... skinne her, men jeg tager det altså altid af. Og det er simpelthen bare... Jeg synes, altså farven bliver flot alligevel, og det bliver sådan... Det kan I se, når suppen er færdig. Det bliver sådan rigtig flot
orange farve, for det kan godt blive lidt mere, ja, når man bliver blændet, så på grund af skinnen der, så kan det godt være sådan lidt mere klumper i farverne. Så det synes jeg ikke ser så pænt ud. Sådan. Og små, eller mindre stykker, laver vi lige ud i. Kevin siger hej. Vi siger hej til dig, Kevin. Hej. Velkommen til. Ja. Altså, det går jo noget stærkere, når du skal have sådan en ud, end når jeg gør, Martin. Jeg synes faktisk, det går lidt sløvt. Synes du, det går lidt sløvt? Ja, jeg synes faktisk. Sådan der. Det vil jeg i ud over græskerne her. Jamen, der skal også lidt gulerødder i. Der skal lidt løg i. Gør det lige om et øjeblik. Det er det vigtige, at gulerødderne bliver mindre i stykkerne end græskerne. Fordi græskerne er altså før færdig. Så det er noget med, at det skal selvfølgelig være mørt på nogenlunde samme tid. Jeg finder lige en gryde til det her. Jamen, hov, hov. Så har vi jo sådan en her. Wow. Hallo, mand. Ja, ja. Det er også Napoleon. Er ja. Det næste år, Sofie? Det er forhåbentlig til jul. Til jul? Afhængig af, hvordan transporten går og corona og sådan noget. Men forhåbentlig til jul. Så rejse meget fed. Ja. De fleste af jer, dem der så med i går, så også nok, at Søren fortalte lidt om den i går. Det var meget fint. En ny støbejernsserie, der kommer fra Napoleon. Det er altså en hård og fedt at arbejde med, skal jeg lige hilse at sige sådan en græsker her. Ja, det går ellers fint, Jep. Så i mellemtiden kan jeg så sige, at ligesom i går, så er alle de kommentarer og likes og så videre, vi får her på tråden under livesendingen, der udvælger vi nogle forskellige, sådan, så vinder nogle t-shirts og caps og hvad vi ellers har, som vi så sender ud til os, så det er jo bare med at give noget feedback. Skal lige tjekke. Ja. Så har vi Dennis, der skriver, hvad skriver Dennis? Han skriver, jeg tror, det står, fantastisk dansk stil, god support og SoMe til stedværelse. Kan aldrig se sig selv fyre op i en prik. Jeg kan ikke læse mere kommentaren her, mens vi sender live, men må ikke, det er et andet brand. Så det lyder godt, Dennis. Vi er også selv ret pjattede med Napoleon. Morten spørger, hvad bliver prisen på gryden? Morten, jeg bliver nødt til at være der lidt svar skyldig. Men det tænker jeg måske, at lige nu hun sidder op i kundeservice og kan besvare undervejs. Så det kan være, hun lige smider dig en pris afsted her, mens vi står hernede og filmer. Alt for billigt i hvert fald. Ja, alt for billigt. Jan spørger, hvem vandt i går? Jamen, lige snart vi er færdige med at filme, så går jeg op og trækker nogle forskellige vinder. Og i morgen, der trækker jeg så ud fra de kommentarer, vi får på denne her. Thomas, han skriver, det ser lækkert ud. Lige et spørgsmål. Trækul i en gasgrill. Har ellers hørt, at man ikke kan smage forskel? Det kan man, det kan jeg love dig for. På nogle ting, det er selvfølgelig, hvis du går ind og smider en grydeovn over og laver et eller andet på en wok eller noget, så kan du også ikke smage forskel. Men hvis du steger noget, det er sådan lige, det skal lige kunne være der. Gulerødderen. Jimmy skriver, han er allerede sulten. Det er godt, Jimmy. Vi lavede faktisk på sådan en tidligere livesending, vi lavede, Martin. Det kan vi måske lige fortælle med det der med at smage forskel. Der lavede vi sådan en blindtest i forbindelse med noget sous vide samarbejde med Carsten Tanggaard og hans sous vide 2.0 på. Men hvor vi havde sous-videt tre bøffer på præcis samme temperatur. Og så lavede vi en blindtest i, om det smagte bedst på sisselsåen, inde i grillen, eller direkte på trægulvet, caveman-style. Og der er Martin og jeg, som er vant til grillmad. Vi var meget... Og vi er eksperter. Du er ekspert, jeg er måske mere bare glad for mad. Men vi synes, det blev bedst caveman, og Carsten, han synes, det blev bedst på sisselsåen. Ja. Der var en for meget. Lars spørger, at det ser... Eller I kan godt se, nu laver jeg stykkerne her lidt mindre. Det er fordi, gulerødder skal koge længere, inden de er færdige. Sådan der. Vi kan måske bedre se størrelsesforskellen her. Ja. Godt. Og så skal vi lige have løg i også. Løgene, de skal nok nå at blive færdige. Ja, vi får også en kommentar med, at der skal hvidløg i sådan en suppe der. Er der nogen, der siger det? Ja, det er der nogen, der siger. Jamen, det er Kenneth Nielsen, der siger det. Ved du hvad? Prøv at vente lidt.
skal dame ikke komme ind på det der. Triller du hvidløg frem? Hvad for noget? Triller du hvidløg frem, eller hvad? Det tror jeg. Skal ikke komme og... Ja. Nu er vi ikke der. Jamen, hvis Kenneth... Jeg ved, jeg har det. Hvis Kenneth Nielsen siger, der skal hvidløg i, så skal der have hvidløg i. Bum. Hvem var det, sagde det? Det var Kenneth Nielsen. Kenneth, du får din vilje. Der kommer hvidløg i. Det var ikke planen, men nu kommer det altså ikke. Det er godt. Nu spørger jeg, siger Peter, hvorfor er det altid en mand, der står ved grillen? Jamen altså, jamen, hjemme ved os, der er det kvinden. Ja, det er fordi, at hvis det her det skulle vare mere end, eller mindre end den tid, det gør nu, skulle jeg sige. Eller, det jeg vil sige, det er, det ville tage tre gange så lang tid, hvis vi skulle have Sofie til at slege. Jeg skal have lidt chili i. Det er fordi chili, det gør det noget med græsk. Det gør bare noget godt med det. Fordi det er den der, det er lidt sødt i det i forvejen. Og så kommer jeg faktisk også lige et lille stykke æble i. Sådan. Det var dumt, at jeg ikke skrælde den inden. Men jeg ikke skrælde med, fordi jeg ville have en flot farve. Sådan der. Lars han spørger, om man kan se udsendelsen fra i går et sted, men det kan du herinde på Napoleon Grill Danmark. Den er gemt, så du kan bare gå ind og se, hvad vi snakkede om i går. Og nu mangler der noget smag. Hvor har vi vandet henne, det ligger her? Det var der. Det var der. Vand. I. Og en lille smule æblejuice. Jeg vil gerne have det der søde med der. Fordi æble og græsker og fisk er bare godt sammen. Mm-hmm. Hvad er det, jeg mangler? Sofie, har du stjålet mine bouillon-terninger? De er her. De var der. De er røgnet over til kød. Jeg skal lige tjekke min bacon. Ja. Så imens så kan jeg svare på dit kommentar her, fordi Morten spørger om, jeg tror det er gryden her, om den kun kommer i den størrelse. Den kommer kun med låg i en størrelse, men der kommer altså også pander. Du kan se dem fra livesendingen i går. Der viser Søren det hele. Og Susanne siger, at kokken må også smage undervejs. Det tænker jeg, han kommer til. Det gør jeg. Jeg putter halvanden i, og det er grøntsagsbouillon, jeg bruger. Man kunne selvfølgelig også have lavet sin egen. Og man har candycap med den finger der nu. Sådan. Lidt salt også. Ikke for meget salt, fordi der er salt i selve bouillon-terningen. Peber venter med. Det skal vi bare sætte over nu. Og så skal det, jeg tror, 20 minutter. 20 minutter? Ja, det skal lige koge, og så derefter cirka et kvarter. Det her ting, det er til at smage til med senere. Det kommer jeg tilbage til. Det er godt. Ved du hvad? Vi går lige en ting med. Jeg har det. Pour, der. Du går lige ud og renser den. Brup. Sådan. Sådan den renser. Det her stykke af pouren, det øverste, det er det grønne der. Det bruger jeg til at pynte suppen med. Ja. Og så noget af det nederste, det hvide. Det kommer jeg i suppen. Sådan der. Så. Vi tager sådan lidt. Hen ad vejen, ikke? Er vi klar? Vi er klar. Godt. Godt. Herover. Åbner jeg lige her, det er, fordi der gik lige... Jeg tror, vi er ved at løbe tør for røg her. Smid lidt mere røg på. Det kan vi godt. Og der var fisken jo så. Yep. Jeg kan godt se, det er brændt af. Vi kan se, hvordan det ser ud hernede. Og det er jo så det nemme ved boksen her, der man bare lige kan løfte låget af. Ja, lige præcis. Og så fylde op igen. Vi ser, hvor hurtigt det starter. Ja, allerede så kommer røgen væltende. Det fungerer altså bare. Husk, når man arbejder med røg, den skal ikke fyldes op. Hvis du fylder den helt op, så kommer det til at ligge ulme og oven i hinanden. Og så bliver det simpelthen sådan en brunlig røg, der kommer op. Det skal gerne være sådan lidt blålig, hvidlig, så det kommer til at give en god smag til det. Mm. Sådan der. Og bøfferen over. Martin, jeg vil også lige sige, at vi får lige en kommentar her fra Michael Vestergaard, der spørger, om man kan bygge, man kan booke myggen til et event. Det kan man i hvert fald. Det kan man da i hvert fald. Ja. Martin, han var lidt faktisk... Sådan. Kom du med? Myggen, han er rigtig tidlig nu, da han er lidt coronaramme, så I siger bare til. Ja, ja. Sådan, nu er det ikke meget mere burgeren, de skal have her. De har ved at have fået noget røg nu. Ligger hen og hygger sig. Så skal de gøres klar om lidt, men vi skal lave noget tilbehør til det her. Så bacon, den ligger og hygger sig. Og så får du lige
giver lige 4-5 minutter mere med røg. Selja, jeg fik vist ikke vist jer bacon. Gjorde jeg det? Eller bøfferne? Jeg vil sige en ting, jeg lige faktisk har forkert det lige nu, det er, at jeg lavede den her. Når du åbner låg, hvor der ligger trækul ind i, så åbner stille og roligt. Det er altså, at det flyver rundt med det der hvide noget der. Mm. Så det kan man sige, hvis der er en bagdel med det, så er det det. Så er det det. Ja. Godt. Den her, den venter med til senere. Vi skal have i vores suppe. Og så imens, så skal vi have lavet noget glaseret løg til vores burger. Altså, jeg vil lige sige, vi får altså en hel masse søde kommentarer nu med folk, der skriver, at det er fedt med al den inspiration, og, og vi virker søde og rare. Men det er vi også for det meste i hvert fald. Ja, men det er altså, godt. Det er i hvert fald også, der er søde og rare, der står her i dag. Det er ikke tilfældigt. Det er ikke tilfældigt. Nej. Også med det bedste smil, siger jeg, står bagved. Brødløg bruger jeg. Og jeg skal simpelthen bare lige ind og ned der. Åbner sådan der. Sådan der. Oh. Smid den der ned. Kom ind på, hvad det skal bruges til. Men lige det her, det skal jeg bruges til. Til at lave nogle, eller karamelliseret løg, tror jeg nærmere, vi skal kalde det. Vi bruger en 3 stykker. Jeg vil sige, hvis man laver sådan en omgang her, som vi kommer til at lave nu her, så kan man faktisk godt lave rigtig meget, fordi det kan holde sig rigtig længe i køleskabet. Det kan godt holde sig en måned. Fordi der kommer så meget, der kommer så meget sukker i, så kan man bare lige lune lidt op ad gangen, så gør det. Det er fint. De opbevares på en bestemt måde, så Martin. Bare i en sådan god plastikbøtte med låg på, så er det fint. Har man sådan en vakuummaskine derhjemme, så kan man selvfølgelig bruge den der, der mange der har i dag. Og så vakuumere tingene. Mm. Sådan der. Martin, vi har Kenny her, der spørger, om man kan bruge Traeger træpiller i stedet for røgflis. Nej, det vil jeg ikke. Ja, det kan sgu godt være. Jeg har faktisk ikke prøvet det. Umiddelbart. Men hvorfor skal man ikke kunne det? Det må da være noget, vi skal teste. Jamen, det tænker jeg da også, vi skal have testet. Men jeg har faktisk ikke prøvet det. Jeg ved selvfølgelig, det kommer an på, hvad man putter det i, hvor store hullerne er. Men jeg mener godt, man kan. Altså, det kan man. Nå, okay, det kan man. Der råber heroppe. Jeg får heroppe, lige en tomme op for Søren. Op fra kontoret heroppe, der råber, at det kan man godt. Det var godt. Nå, Sofie. Ja? Vi skal lige have vores burger af her. Det var så ikke bare noget bacon. Bacon ligger deroppe og hygger sig. Det kan godt ligge og hygge sig lidt nu. Vi tager lige bøfferne af. Jeg tager lige en ny bakke her. Så skal de selvfølgelig grille færdigt til sidst, for vi skal også ost og sådan noget på. Det vi skal gøre nu, det er, at vi tager simpelthen den her. Nu kører vi herover. Fordi nu skal vi have noget power på. Vores wok, den kan godt stå der. Så skal vi lige have noget gang i wokken. Det er det her, vi skal lave vores løg. Der kommer lidt olie i. Almindelig olie. Mm. Bare helt neutral olie. Og så kommer der lige en klat smør også. Sådan der. Så skal vi bare lige have det til at blive smeltet. Det er godt. Altså, vi får virkelig meget... Ja, der sker lidt. Du får virkelig meget kærlighed fra en, der hedder Kevin. Så tak for skal det, jeg bare lige huske. Prøv lige at huske min båd, så bruger handskerne, når jeg går tilbage. Ja. Det er sådan en klassiker. Susanne spørger, om det er en Napoleon-pande. Jeg tænker, det må være vokken der, du mener, det er vokken, Susanne. Ja. Ja, det er en Napoleon-vok. Jeg ser den inde på hjemmesiden. Ja, så skal vi se. Der er god gang i sidste sæson. Det er lige før, det allerede koger herovre. Så. Godt, ja, løgene her. Jamen, simpelthen bare sådan her. Bare skiver. En bitte små både kunne det også være. Jeg vil lige sige, at jeg har ikke sat hurtigspol på.
Det er Martin in action. Så. That's it. Så har vi løg klar der. Det vi skal have blandt sammen med det løg, når de bliver svitset af, det er brun farin, det er eddike, og det vi har her, det er æbleeddike. Så er det noget balsamico. Jeg ved godt, den I har derhjemme, den er sikkert lidt mindre. Det er sådan noget industri noget det her. Og så er det ahornsirup. En lille smule salt og en lille smule peber. That's it. Så det skal svitses. Lige om noget i blæk. Ah, så står og hygger sig over. Fisken, skal vi lige kigge til? Ja, lad os det. Den, det ryger stadigvæk godt. Så. Det er godt med røg, ja. Ja. Men det må jeg gerne få lidt mere til nu. Vi kan godt se, at fisken er jo slet ikke tilberedt endnu, så den står bare og hygger sig med det røg her. Så det er fint nok. Hvis det begynder at blive helt tilberedt, så man kan selvfølgelig godt tilberede den helt færdig, men vi vil faktisk godt lige stege den her til sidst. Det er i hvert fald planen indtil nu. Men det kan være, at der er nogen, der skriver eller siger et eller andet, at vi gør, at vi kommer til at lave det om. Det ved vi ikke endnu. Der skal noget hvidløg på eller noget. Ja, lige præcis. Godt. Udover vores glaserede løg, som vi laver lige om et øjeblik, og når det svitser færdigt ud, så tror jeg nok, vi er kommet til at skrive... Hvad har du skrevet, da vi skal lave en til? Har du skrevet det der med to slags tomater, eller noget? Er det bare nej, noget, jeg har skrevet til dig? Det er noget, du har skrevet til mig. Nej, nej. Okay. Jeg har bare skrevet, vi skal lave men, med røg. Tomater. Store, dejlige bøftomater. Her. Og der skal vi selvfølgelig have en skive i hver. Der er rå. Og så laver vi også en skive, vi lige svitser over på grillen. Så får man simpelthen to stykker tomater i. Er man ikke til tomater? Så lad være med at lave. Det kan vi godt lide. Det er også ja, det smager godt. Der. Lidt tykkere laver dem, der skal på grillen, så de ikke går helt i stykker. Og så har jeg heldigvis en mere her. En ekstra. Det er godt nok en ordentlig en. Heller ikke altid, man får helt så mange grøntsager, når man er glad for grillmad, så er det fint. Og... Ej, men du så bøffen der, den var altså også rimelig grænde i det. Så. Ja, sådan der. Det er fint med en stor tomat. Sådan er det. Godt. Det jeg vil have på grillen, det krydder jeg faktisk en lille smule. Bare en lille salt og peber. Man kan også putte noget rub på, faktisk, hvis man vil det. Vil der sådan en bestemt slags rub, du vil anbefale dig til, Martin? Ja, hvis det er til oksekød, for eksempel, så vil jeg bruge en beef rub. Ja. Det har man sagt. Trigger har den i hvert fald, så de smager rigtig godt. Yes. Fisken. Det kører stadigvæk med røg. Martin, det kan være, når du står derovre. Fordi Pernille, hun spørger, hvilke grillmodeller er det, I har gang i? Det kan være, I sat i starten, men jeg hørte det ikke, skriver hun. En Rogue 625 Special Edition. Og en Rogue 525. Lige præcis. Edition. Ej. Ingen edition. Bare Rogue 525. Ja, præcis. Så er der gang i det her også, Sofie. Ja, så kommer jeg herover og kigger. Ja. Martin, og bacon er ved at være... Næste gang vi laver sit bacon, så smører resten først. Vi tog faktisk, vi fandt ud af, at i den her grill, der manglede der simpelthen lige en varmehylde, så vi var ja. Rendte lige ind i udstillingen og hentede... Nu løber det lige her. Det er sådan der. Hentede en ny varmehylde derinde. Godt. Jeg kommer lige med løgene. Ja, det er godt. Martin, Yasin, han spørger, hvad gør I med kulbakken efter tilberedningen? Lader I kullet brænder ud, eller kommer af med kullet et eller andet sted, eller hvad gør I? Enten lader den brænde ud, eller også så, hvis du har sådan en eller anden tændspand, et eller andet, eller, hvor man kan putte det i noget støbejern, something. Det kan også være, at du har et bålsted nærhen, så bare derover i. Nej, der skal ikke være noget rør, men nu må bare en sted her. Det er ikke guldrøret i. Det vi skal have det her, det skal bare lige svitses let. Og så når det svitser let, så kommer det æbleeddike i. Og balsamico. Og så får det lov at koge næsten væk. Og så skal det godt med sukker i, så får det lov bare at stå og hygge sig. Indtil det har en god smag, og smager tæt til sidst med lidt salt og peber. Det lyder nemt. Ja, det er så nemt. Så smager det skide godt. Sådan der. Det får lige en 3 minutter. Sådan der. Godt. Imens, så skal vi også have løg ud over det der. Skal vi så også have noget andet løg i. Så vi gør faktisk ligesom med mine tomater. Vi
skralder den lige først. Jeg har en mindre... Jeg har ikke sådan en bitte urte kniv der. Nu skal du passe på fingrene. Ja, jeg skal ikke gøre mig igen. Det er godt, at plaster her, det bliver så måbeskidt, så I må lige affinde med det. Ja. Fordi jeg var så dum at skære fingrene til at starte med, for jeg er da ikke med fra starten her. Eller 2 minutter inden vi startede, var det faktisk. Ja, ja. Lige inden. Ja. Sådan der. Løg! Sådan her, simpelthen. Skærer vi simpelthen også bare lige sådan... Nogle hele, nogle her. De kommer på sådan her, på grillen. Så det vil sige, at du både sådan der. Vil lave nogle karamelliserede løg, og så vil du lave nogle hele løg, der skal ind i grillen, yep. Som skal i den røde burger. Lige præcis. Ja. Det kunne også godt, hvis man er helt løgfanatisk, så kan man også komme rå løg på. Men, nu har vi 2 slags. Sådan der. Yep. De der. Og der kan vi godt putte en lille smule olie på. Hvordan? Det var æblet, ikke? Ved du hvad? Det er jo... Du har set mig også eddike, Sofie. Det går helt galt. Det går helt galt. Sådan der. Og det gør ikke noget, at det eddike er sammen med løgn. Det gør også godt. Sådan der. Det er det. En lille smule salt. Sådan der. Så er de også klar til at blive lavet. Fint. Så kan jeg høre, at der sker lidt herovre. Oh, jeg tror, det var gryden. Vi går i gang i vores sisselpande i hvert fald. Ja. En god handsk er vigtig at bruge, selvfølgelig. Mm. I kan se, det er tonser bare derude. Så der er skruet helt ned. Det skal selvfølgelig bare koge stille og roligt. Det behøver ikke at bulle at koge. Sådan der. Vi skal lige røre det der igen. Ja. Så lige sige, den handsk Martin brugte, det er faktisk en rest nede i vores reststal. Så dem kan I finde inde på vores mini-webshop, inde på Backyard Living. Sat ned fra 449 til 200 kroner. Så kommer der... Der kan man gøre godt køb lige nu. Nu kan jeg ikke huske, hvad for en der var æblet. Det var den. Det var den. Martin Susanne siger, det er smart med de doseringsflasker. Hvor køber man dem? Det er et godt spørgsmål. Jeg har købt den igennem noget, der hedder AB Catering. Det er ikke lige alle, der kan det, men må ikke, man kan købe det forskellige steder. Prøv at google, vi kalder dem sutteflasker. Hvad fanden hedder det? Sådan der, jeg putter et par spiseskefulde i af begge dele her. Og det samme med den mørke balsamico. Sådan der. Får det lige lov at lige koge en lille smule. Og så bagefter kommer sukkeren i. Så skal man bare lige røre i det en gang imellem. Mm. Sådan her. Thomas Katholm skriver, IKEA har de der, du kalder sutteflasker, Martin. Ja, okay. Så ved vi det. Så ved vi det. Susanne siger, der er ikke mange varer på webshoppen. Kan det passe? Susanne, det er fordi, vi sælger vores varer egentlig gennem forhandler. Så det, vi har på vores mini-webshop, det er restsalg. Det er det, der ikke er noget, der har i sortiment, og det er merchandise, og det er reservedel. Men nu altså, tænker jeg, at jeg vil tage min fisk af, bare lige sådan for lige afbryde. Så, masser af røg nu. Sådan der. Det er den her vejr der, hvor den... Jeg kan dufte. Jeg kan dufte, den at få røg. Kan du så, dufte? Ja. Det kan jeg. Og den begynder også at lige sætte sig en lille smule. Så, og vi skal ikke have den tilberedt helt færdig endnu. Sådan der. Den ryger lige herover i venteposition. Godt. Så kommer vi, æggen har lige fået lov at boble lidt nu. Kommer vi brun for en i. Også et par spiseskæffler. Sådan der. Og så lidt af, hun siger. Og det har jeg ikke lige fået åbnet for, kan jeg se. Nu. Sådan der. Og den samme mængde. Ja, sådan der. Vi har en, That's en it. Jørg, der siger, hello from Germany. Hello, Jørg. Welcome. Jeg kommer altså ikke til at tage det her på tysk. Det kan jeg godt nok. Vi fortsætter på dansk, men byder alle nationaliteter velkommen. Præcis. Vi tager lige... det skal lige have et opkog nu. Når det så får et opkog, så skubber jeg den faktisk herover igen, fordi jeg vil ikke have det til at blive helt splitter. Fordi det, så skal jeg simpelthen røre i det for ofte. Det kan lige så godt bare stå og hygge sig. Ja, sådan det. Kan vi sige, hvad, kan vi få at vide, hvad tiden er? Ja, du kan godt få at vide, hvad tiden er. Den er cirka 11:45.
Kvart i? Ja. Wow. Kvart i. Sofie. Nå. Ja. Imens vokken er derinde, så kan vi faktisk godt stege vores løg og vores tomater og gøre dem klar. Det synes jeg, vi skal gøre. Ja. Altså, jeg kan se på det hele. Vi kommer til at gå lidt over tid. Det kommer til at tage... Det bliver lidt over 12. Vi håber, at det er okay med jer. I kan jo lige sende en thumbs up eller noget. Det gør det sgu. Jamen, skal lige have plads her. To sekunder. Bare lige for, at I lige kunne se kul- og røgbakken hernede. Indenunder. Yes. Så tager lige lidt over til siden her. Og så smider vi den anden rest i. Der. Og så vil jeg sige, det er altså ikke fordi, der mangler noget. Den står hernede, det sidste stykke. Så, ja. Så der er altså det sidste stykke rest. Men det har vi ikke brug for lige nu. Så den kan sagtens stå og hygge sig her. Ind i grillen. Vi fjerner den der hylde. Sådan der. Det er godt. Yep, så smider vi vores... tomater og løg på, for det er lavet færdigt. Kenneth skriver, det går nok. Ej, men det er godt, Kenneth. Og det er altså ikke lang tid, det skal have det her, tænker jeg. Mm. Og hvad er det, et par minutter eller sådan noget, eller hvad er vi ude i? Ja, det er der omkring. Et par minutter. På begge sider. Ja. Det er godt. Så når vi lige tester vores græsker, om det begynder at blive mørt. Det er i hvert fald lov for, at det koger. Ej, det er tæt på. 7 minutter. Meget præcist, hva'? Det var meget præcist. Ja. Ja. Og lige godt. Sige, det viskestykke, du bruger, Martin, det kan man også finde inde på webshoppen. Så det er ned fra 99 til, jeg tror, det er en halv triller. Vejgaard dollar, siger vi her, hvor vi kommer fra. Halv triller. Og hvis I bruger koden, der hedder GAVEUGE42, gave med stort G, uge med stort U, altså GAVEUGE42, hvis I bruger den, når I tjekker ud inde på webshoppen, så får I gratis fragt, og derudover så smider vi et Napoleon Burger Presser Kit ned til pakken, hvis I bestiller for over 99 kroner af Napoleon-varerne. Godt. Jamen, imens de her to... Ej, vi er nødt til at lige lave tomat og... Skal vi lade dem være færdige? Og løgn er færdig, fordi at, jeg skal lave mayo. Så skal jeg lige vise jer, hvordan man laver. Og når I først har lavet det en gang selv, så køber I det aldrig igen. Så. Ej, der er stadigvæk, man kan høre, der er varme på. Det knitrer fint. Og det er den, der er lidt tættere på. Sådan. Altså, man kan jo godt... Nu har vi jo ligesom kul, altså vi kan jo godt gøre sådan her. Det er fordelen ved, at du arbejder med gaskrig. Så hvis du synes, du vangler lidt varme herover med den der, så kan vi jo tænde op for den her, på den her måde. Så kører vi en kombi-grill. Bum bum. Bum bum. Godt. Det vi mangler. Vi mangler at få lavet mayo. Og så mangler vi at skære vores druer og gurke ud. Lad os lige gøre det. Lad os lige gøre det. Flytter jeg lige de ting her, der står på bordet, mens du gør skærebrættet klar. Druer og gurker, dem har jeg altså ikke, de altså ikke lavet på bunden af noget som helst. Jeg skærer nogle tynde skiver, fordi de er lidt er kraftige i smagen, så... Det er kun lige sådan en lille strimmel, vi gerne vil have i. Og hvorfor drueagurker, Martin? Hvorfor ikke syltede agurker? Eller? Det kunne det også godt være. Jeg synes bare, at drueagurker det smager bedre til. Okay. Drueagurker er lidt mere syrlig end hvad hedder det, agurkesalat. Agurkesalat er noget sødere i det. Det kommer selvfølgelig andet på mærket, men de fleste af enderskiver, dem skal ikke bruge sådan noget, så dem høvler jeg ud. Sådan der. Så det, jeg kommer til at putte på, når vi laver burgeren, det er ost. Og bare for sjov skyld, så
så laver vi to slags ost. Den ene her, den tænker jeg, at folk de kender. Det er en cheddarost. Men jeg har altså købt dem i lidt tykkere stykker. Det der burgerost, man kan købe nede i supermarkedet, smager altså indtil af. Så cheddaren her, den smager godt. Og så den her, jeg har her, det er faktisk en comté. En fransk comté-ost. Som man også godt kan få i hvert fald i de gode supermarkeder. Køb den, skær nogle skiver ud af den, smager helt fantastisk. Også rigtig god til pizza, faktisk. Riv den, og så put down på pizza, i stedet for en dødsyge mozzarella, eller pizza topping, som nogen kalder, som ikke har noget som helst med ost at gøre. Så. Fint. Vil du så have begge oste i den røde? Jeg vil have begge oste i. Ja. Bare fordi vi kan. Ej, det blev bedre her anden gang, Sofie. Du lige prøve at komme over. Skal jeg lige komme over og kigge? Ud af de så lige... Ja, ja. Lille, nu kom der lidt streger på. Ja, præcis. Ja. Kan I fornemme det? Jimmy spørger, kan man se opskrifterne et sted? Altså, vi har jo masser af opskrifter inde på backyardliving.dk. Men altså, det her, det sender vi live. Der har vi godt nok ikke en opskrift. Det er bare med at se med og få lidt inspiration. Så skriver jeg bare til Myggens. Så jeg skriver I bare til Myggens. Martin Pier, han skriver, ost nummer 2, hvad hedder den? Comté. C-O-M-T-E. C-O-M-T-E. Ja. Godt. Føtex har den i hvert fald. Sådan der. Så gør vi sådan, så er den klar til, at vi kan komme den i burgeren. Der. Bum. Hup det. Et løgsæt. Yep. Yep. Godt. Så på den anden grill herovre. Der det skruer vi lige lidt ned for igen, fordi det står fint og bobler herinde. På den anden grill herovre, der tænder jeg lige for... Ej, jeg tænder herude i den side her. Et par brændere. Det er fordi, jeg smider min sisselpande og røgrøret på gulvet. Bliver ved med at trille. Det gør jeg bare. Sisselpanden ind her kunne lige så godt have brugt der, men der står jeg ligesom sup og koge, og så derfor så smider jeg sisselpanden her. Og det er simpelthen til at stege min fisk i lidt smør, så det bliver rigtig lækkert. Godt der. Nu fik vi det der af, og så imens, så skal vi have lavet en mayo her, ja. Så vi kan nå det hele. Hvis du kommer herover, Sofie, så skal jeg delen vise, hvordan man laver mayo. Når man laver en mayo, skal man bruge noget æggeblomme. Ved du hvad? Nu tager jeg simpelthen handsker på. Nu tager du handsker på. Ja, plaster det i hvert fald af. Så kan jeg lige sige, mens Michael spørger, udgår jeres røgeovne, siden de er på shoppen? Ja, det vil de gøre. Lige præcis. Så når der ikke er flere, så er der ikke flere. Åh, det var godt en lille størrelse fandt. Tight fit, eller hvad siger man? Ja, det tror jeg på. Nå, det kan gå. Æggeblommen. Sådan der. Man kan sagtens bruge et almindeligt æg. Det behøves ikke at være pasteuriseret. Lidt sennep. Sådan der. Og det er Dijon sennep, jeg bruger. En lille smule salt. Og så en form for syre. Og til den her, fordi det er til bækker. Hold kæft, de var nok små de her handsker. Nå. Der bruger jeg simpelthen noget vinægge. Almindelig vinædike. Hvidvindsædike. Sådan der. Cirka halv mængde eddike i forhold til blomme. Så pisker man. Og er det her... Er det Martin Myggens mayo, eller hvordan? Er det signaturen, Martin? Er det nogen, der spørger om det, eller er det bare dig, der spørger? Det er mig, der spørger om det. Jeg tror ikke, den er sådan... helt unik på nogen. Den er ikke unik. Syren, som jeg putter i, hvis man gerne vil have smag af æble, så putter man æblet i. Hvis man smager noget citron, så putter man citron i. Altså estragon, hvis man har estragonmøger, så kan man putte estragonæddike i. Man kan få alle mulige sjove æddike. I kan se, det begynder at skumme, og begynder ligesom at tykne en lille smule. Når det begynder at tykne, så er vi kommet til olien. Så det her er grundmajoren? Ja. Så simpelthen olie i en tynd stråle. Og tyndt til at starte med. Og så efterhånden, så man begynder at få det pisk, så kan man blive lidt mere modig. Og så giver det lidt mere gas. Temperaturen på olie
Og æggeblommer og ægge må meget gerne være cirka det samme. Så er der mindre risiko for, at det skiller. Hvis den er den skiller, så er det jo træls. Og hvis man er nybegynder, så er det godt nok at have en i nærheden, der lige kan tage over en gang imellem til pisk. Fordi det bliver sådan lidt. Man bliver lidt træt i fingeren. Vi kan godt se, at den begynder simpelthen at tykke med noget. Så hvor tyk man vil have den, det er mængden af olie. Det lyder mærkeligt, men altså, jo mere olie man kommer i, jo tykkere bliver den. Og på et eller andet tidspunkt, så har man kommet så meget olie i, at æggeblommen ikke kan klare mere. Så er den ligesom mættet, kan man sige. Og så, hvis du så bliver ved med at komme i, så går galt. Så skiller den. Sådan der. Det begynder at ligne noget. Jeg vil lige have lidt med i. Og hvornår vidste du så, at du ville lave en anden mayo med noget trøffel? Hvis du har den her som... Hvornår vil du så putte det i, Martin? Det vil jeg gøre nu. Det vil du gøre nu. Ej, estragonmad, så vil jeg jo bruge estragon-eddike til at starte med. Okay. Men det kan sagtens bruge den her som base med en almindelig syre. Men så hvis du putter noget andet smagsvariant i, så vil du gøre det nu? Men altså nu, ikke også? Det jeg gerne vil lave her, det er en chili mayo. Så derfor så kommer jeg noget sød chilisauce i. Sådan der. Og den her. Sriracha. Jeg ved sgu ikke, hvordan man siger det. Den er bøtten. Den ser sådan der ud. Sådan. Ja. Sådan der. Jeg vil sige, den her den er god til burger, men den er delt også god til flæskesvær. Som selvfølgelig er lavet på grillen. Ja, ja. Jeg ved, om det var den, vi lavede dengang, vi lavede på vores opskrift på flæskesvær. Da vi lavede det. Okay. Det kan I se inde på backyardliving.dk under grillopskrifter. Der lavede vi flæskesvær i kurven i hvert fald. Lidt mere salt. Det kan være opskriften på mayo, når det er. Sådan der. Det var mayo. Det ser nemt ud, når du gør det, Martin. Det er mega nemt. Godt. Så er vi ved at være der, hvor vi skal... Jeg tager lige et handsker igen, det kan jeg ikke arbejde med. Så. Skal vi lige se til vores suppe igen. Mm. Og så er det klar til at komme fisken på lige om lidt også. Ja. Det bobler godt. Den er mør nok nu. Sådan der. Så tænker vi, at vi tager den med herover. Så vi lige prøve at kigge. Vi slukker lige for sizzle zone. Og fisken lader vi bare lige stå der indtil videre. Ja. Der kommer altså stadigvæk røg. Der er godt gang i det. Skal jeg lukke låget, Martin? Nej, nej. Fordi så begynder vi at tilberede fisken. Altså. Jamen, det duer ikke. Sådan der. Godt. Nu, ja. Mængdemæssigt med, væske. Der kan vi godt lige starte med at hælde lidt af væsken fra her. Sådan. Så kan vi altid hælde i igen, hvis vi synes, den bliver for tyk. Men det er svært at gøre det omvendt, når vi har blendet den. Det kan man godt, men så handler det om, at man skal koge den rigtig længe. Så simpelthen stavblender i. Vil du have den helt fin, Martin, eller hvordan? Jeg vil gerne have den helt fin. Har man en blender, så kan man faktisk godt komme op i den, og så bare give den en ordentlig omgang. Fordi så bliver den helt vildt blød og cremet. Det gør den også sådan her, men den kan blive endnu mere i en blender. Det tager lidt længere tid her. Da. Jeg vil faktisk godt have lidt mere væske i den. Det er ved mere grød, end det er suppe, det her. Sådan der. Og så har vi selvfølgelig den her. Et fløde. Ja, fløde det har ikke gjort mig skidt for noget som helst nogensinde. Martin Susanne, hun spørger, hvilken olie brugte du? Til? Jeg tænker, det er til majoen. Ganske almindelig rapsolie. Prøv at se, hvor flot farve det bliver. Ja, det er flot. Nu kom solen også lige og skinne på det. Altså suppen her kan man jo lave dage i forvejen, selvfølgelig. Så kan man lave fest, altså jeg vil sige, sådan en græskarsuppe her, bare med det her, det er noget grillet bacon ovenpå, det smager altså også godt.
Hvor lang tid kan den holde sig i køleskabet, hvis man laver den i forvejen? Hold kæft, det smager sgu da godt, Sofie. Det var da dejligt. Så glæder jeg mig da til. Jeg lyder sådan lidt overrasket. Men det glæder jeg mig til. Jeg lige har en lille smule salt i. Mm. Jeg kommer ikke peber i det, fordi jeg synes, peberen det er næsten synd med farven. Inden jeg lige blender videre, så putter jeg lige en klat smør over på min pande til fisken. Ja. Og nu er vi i gang i mange ting lige nu, for nu skal vi også have vores bøffer på. Vi skal have det helt klar. Ja, men jeg er glad for det. Hvad er det, der står foran kameraet? Mig, der står bagved. Jeg smider det der på, så bum. Og det var altså bare smør på. Det er godt, på. Vi har fået sat den rigtige vat over. Og bøfferen. Ja, det ser altså heller ikke tosset ud. Skal vi lige tage det også? Vi lader være i gang. Ja, så kig til det. Mmm, det dufter også godt. Det er godt. Mm. Kim siger så, at frokosten er lige reddet i dag, men det synes jeg også. Det glæder jeg mig til. Sådan. Hvis man nu løber tør for varme på kulene, så smider jeg bare nogle flere i. Det kan altså hurtigt komme i gang igen. Sådan der. Bacon der. Når jeg vender den rundt, så smider jeg den ene ost. Så smider jeg min comté-ost her på. Mm. Og cheddarosten, den smider vi på bagefter. Det er godt. Sådan der. Kenneth Nielsen siger, selvfølgelig smager det godt. I kom jo hvidløg i suppen. Det er jo rigtigt. Nej, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er jo. Det er godt, Kenneth. Ja. Godt. Så mangler vi. Det var lige det der smagen til der. Vi har i gang i. Okay. Vi får nogle kommentarer på farven, der er flot. Men det er den altså også. Og så fordi vi laver den her støvvandsbånd her, så holder det så varmt længe. Så nu gør vi sådan her, til der bliver låget på igen. Og så kan den faktisk godt lige stå der, indtil vi skal servere, men ikke så længe. Det er godt. Martin, hvor lang tid kan sådan en suppe der holde sig i køleskab? Nu sagde du, at man godt kan lave den på i forvejen. Ja. Jamen altså, det der er faktisk smart med suppe og sovser og ting, det er kødsauce, whatever I laver. Jamen man kan jo faktisk godt gør det, at man hver fjerde dag, så kan man faktisk give det et opkog. Så bliver det køleskab igen, så kan det holde sig for evigt. Man kan give det et opkog hver fjerde dag, så længe det kommer op og lige buller. Det behøver ikke engang buller, men sådan næsten buller. Jamen, så kan du faktisk gøre det igen og igen og igen. Så kan man få tingene til at holde sig rigtig længe. Det var da godt. Og så nogle saucer, så det bliver faktisk bedre af. Det bliver kogt flere gange. Nu rejeren, dem får vi lige pille her, fordi de skal også lige have en lille hurtig. Om man griller dem eller ej, det kan man jo gøre, som man vil, men jeg synes, vi skal grille dem. Nu smutter det her plads der. Væk med det. Flot store pillerejer. Hvor mange vil du have, Sofie? Jamen, hvad kan jeg spise? Kan du spise en 4 stykker? Ja, det tænker jeg. Altså, jeg har ikke mødt en grillet rej nu, som jeg ikke har lyst til at spise. Sådan der. Ja. Kim skriver, han glæder sig til at støbe jerns gryder, når panderne kommer til salg. Men det gør vi også. Vi glæder os også til at bruge dem meget mere. Lige nu der laver vi jo faktisk mad på den demo-model, vi har fået. Så det er første gang, der bliver lavet mad på den nye serie. Er klokken 12 nu? Nu er klokken lidt over 12, ja. Okay. Jamen, det begynder også. Det begynder at nærme sig. Sådan der. Så lige nu synes jeg, vi har gang i rigtig mange små ting. Det jeg glæder også, mig til, Sophie, at det bliver sammen. Jeg begynder også at stresse lidt nu. Begynder du at stresse lidt? Helt vildt. Kan du mærke det på mig? Jeg ved ikke, om du kan mærke det på det. Jeg synes selv når du siger, at du er stresset, så synes jeg, at du bare virker så rolig, Martin. Så det ved jeg ikke lige, om jeg synes, jeg kan mærke på dig. Godt. Der er vi rejeren. Så er de også klar til at komme til bryggen. Hvad mangler vi så? Hvad mangler vi? Ved du hvad? Alt det her til burgeren, det smider vi lige herover. Ja. Osten. Jeg tror, vi vender en bøffer nu. Ej, det gør vi lige om 2 minutter. Jeg kigger lige. Ja. 1,5 minut mere. Og imens, så kan jeg nemlig lige gøre noget andet klar. Der er en ting, jeg mangler. Jeg mangler mit æble. Æble her, det skal nemlig også i suppe. Og der gør vi sådan her med skin. Så skal jeg bare lige den yderste her, den piller jeg fra. Så væk med den der, og så skærer jeg lige 2 gange. Ind til kernen, sådan der, og det samme der, og så 2 gange ind til kernen. Ligger det oven på hinanden. Sådan, så får vi både lækker og syrligt æble og lidt farve med fra skinne, uden at vi får for meget skinne.
Martin Edin han skriver, når vi griller, må tiden godt skride lidt, så er der også tid til lidt mere vin. Og det er rigtigt. Jeg har ikke fået noget vin. Jeg har ikke hældt vin op til dig, men jeg har hældt lidt sodavand op til dig, Martin. Det kan du jo det kan du drikke, hvis det er. Så dem der, det vil du så skal her. Hvis der er noget, som jeg sagde til at starte med, det var chili, passer godt med græskarsuppe. Men syre, der er syrlig, det er et syrligt æble, det her, det er gråstenæble. Det er simpelthen valgt efter, det skal være det. Men for æblet, det skal blive brunt. Så lige lidt citronsaft ud over, og det putter vi simpelthen ovenpå og suppe til sidst. Til allersidst, når det hele er klar. Sådan der, vender lige det lidt rundt. Sådan der. Så er vi stort set ved at have alle ingredienser, vi skal bruge. Og så lovede jeg noget med pork, gør ikke det? Jo. Så tager vi også lidt. Nå, formler vi lidt rundt her. På den her led først, tynde skiver. Julienne, kalder man det. Det bliver sådan nogle små, tynde strømmer. Så kan vi lige hakke dem over en gang. Her. Der bliver den anden også. Vi har et hjemme, der skriver god stil, og så en... En vin-emoji. Ja. Hvis I sidder derude og hygger jer med et glas vin, eller en kold øl, eller en sodavand, så kan vi bare sige skål. Sådan der. Godt. Vi skal have vendt vores bøf om. Ja. Og osten på. Vend om. Det gør man selvfølgelig bare med fingeren. Sådan der. Så lader vi den bare være åben nu. Ja. Og du kan se lige tage den der også. Så hvordan den ser ud. Ja, det ser også godt ud her. Og så fordi vi er helt her omkring. Vi har også lunet vores briller her. Ja. Jeg kan godt se, at vi er i gang i mange ting lige nu. Vi har gang i mange ting. Susanne skriver også, hun er glad for, at hun kun skal styre en grill. Godt. Den her. Kan vi se herovre. Det var til fisken. Se, udfordringen her, det er, at vi står altså på en parkeringsplads, så der er ikke altså lige underlag. Så I kan godt se, hvordan... Præcis. Nu har vi jo ligesom plads på sidst. Ja. Vi kan godt se, hvordan smøren den altså ikke fordeler sig helt jævnt fra panden. Hvis den så lige gad tænde lige nu. Så. Der er gang en, det er bare mig, der er. Den var tændt. Den var tændt. Sådan der. Fisken på. Og det skal I ikke have for meget. Sådan der. Det var ikke også, Sofie. Nej, jeg synes, der var en, der råbte hallo. Ja, det synes jeg også. Sådan der, vi snakker... Halvanden minut på hver side. Det må godt være lige lidt dejligt blød indeni. Og hvorfor er det, du vender det med den anden side nedad til at starte med, Martin? Det er fordi den der side, som jeg har nedad nu, det er den, jeg gerne har op af over i suppen. Så det er den, der skal være flottest? Ja, præcis. Okay. Det er godt. Jeg går lige lidt urte klar til suppen her også. Ja. Og så kan jeg jo lige sige, det ved jeg, Martin, det er han fascineret til at sige, men altså Martin, han er god til at styre mange grill på én gang. Og han er altså også ramt af corona, så hvis der er nogen, der skal kættes lidt ekstra for julefrokost, eller hvad der ellers er, nu hvor det kun er den tætteste familie, man kan samle, man vil bruge lidt ekstra penge på det, så... Og I kan jo grille selv også. Og grille. Ja, ja. Eller noget grillkursus, eller hvad det kunne være, så er Martin altså bare vanvittig god. Det er derfor, vi har valgt, at det er ham, vi gerne vil arbejde sammen med. Tak skal du have. Så det er inde på Myggens. Du er også god bag kameraet, synes jeg. Ja, god bag kameraet. Bedre bagved end foran. Ryan. Smid vi lige over. Fordi det er så store, så kan jeg godt smide dem direkte på resten. Ellers så vil man vel bruge en grillbakke eller et eller andet, Martin. Vil man ikke det? Jo, det vil man. Ja, det kan også være, det går galt det her, men nu prøver vi. Det ser lidt spændende ud, gør det ikke det? Jo, det ser lidt spændende ud. Vi tror, det går ender galt det her, det kan jeg godt mærke. Vi bruger vores grillbakke. Må gøre den, Sofie. Den er der. Men sige, så er det jo heldigt, at vi har en i sortiment. En, som man kan købe. Det gik lidt lettere. Sådan der. Og en kniv, det er altid det, man vender en fisk med. Se nu der, hvor flot der ser ud. Ja, ja. Ja. Det glæder jeg mig, det kan jeg sige. Er du ved at brænde brød herovre? Nej, nej. Okay. Nej, nej, det er fint. Se, det passer. Så tror jeg faktisk godt, at vi kan lukke låget, indtil det er klart her til at blive serveret. Det kan være, at vi ender med, at det helt klart samtidig. Skal vi lige smide bacon ind, så kan det også lige blive lunet. Det gør vi. Sådan er det.
Og den der. Der er så meget i gang i den sidstsæson her, så den kan vi faktisk godt tage. Så det er færdigt allerede nu? Jamen, så steger det bare videre herovre, indtil vi skal anrette. Prøv at se. Det er ikke skidt smart. Ja, godt det. Over der, med den. Sådan der. Og det kommer så. Jeg synes, der er sådan lidt kaos her på det bord. Ja, ja. Det er værd lidt. Eller er det bare mig? Jeg ved ikke, kan I se, hvordan det hele det, når man står her på en parkeringsplads og griller god mad. Jimmy, du skriver så ud, hvilken rabatkode. Det er fordi, når I handler inde på vores mini-webshop, backyardliving.dk, og så inde på vores minishop derinde, så er der en rabatkode her i uge 42. Så hvis I skriver gave uge 42, altså gave med stort D, og u med stort U, altså uge med stort U, gave uge 42, så får I gratis fragt, hvis I køber for 99 kroner, og derudover får I et Napoleon Burger Presser Kit med os, som vi putter ned i jeres pakke. Vi kan ikke se det på ordren, men altså, vi putter den ned. Sofie, imens... hvad er vi her på? Jeg er fuldstændig... Der er rejer på. Der er rejer på, ja. Der er ikke andet på, og de er også allerede ved at være der. Skal vi så ikke andre den suppe der? Jo, lad os det. Lad os det. Jim, du skriver, du allerede har købt, du ikke har noget at bruge koden. Jeg fjerner lige burgeren. Jeg annullerer bare din ordre, så lav en ny bestilling. Så annullerer jeg bare den første. Det gør han her, når vi fjerner. Nu ligger alt det her over, så det ligger ikke for direkte varme. Ja. Sådan. Altså, det begynder nu at bære præg af noget, jeg godt kunne tænke mig at spise. Nå, det gør. Det gør. Så prøver vi lige at lave en gang suppe. Nu mangler jeg en øs, men det må vi tænke os til. Kan vi bare hælde det? Det kan jo. Vi godt. Kan vi ikke det? Der er jo sådan en hældetud. Skal vi prøve? Vi laver to. Til mig og Sofie. Det er dejligt. Sofie og jeg. Vi bliver rigtig nok. Nu bliver jeg nok. Gammel dansklærer, eller hvordan er det der? Ja, præcis. Sådan der. Så har vi vores fisk. Dum. Det er oveni med den. Det er oveni med den. Og I kan prøve at se, nu tager vi lige den sidste, bare lige for at vise. Sådan der. Hvis det sådan skiller i lameller på den her måde, så er det altså bare rigtigt. Det skulle man da lige. Det smager godt. Da. Det gør altså fint. Det vil jeg godt lige sige. Det er ikke bare fint. Det smager godt. Det smager rigtig, rigtig godt. Det regner. Pynter vi lige med? Ja, det er godt. Bum. Hvis I for jer, der tænker over det, så kan I jo se, at tallerkenerne de er blå. Er det ikke godt gennemtænkt? I kan simpelthen blå Napoleon til mig også. Og så tager vi simpelthen lidt af det her pure. Og vores æble. Mm-hmm. Ja. Pynter den ind. Pynter den oven på der. Lidt til den her også. Pure. Martin Eddie, han spørger, æble, hvilken fisk der bruger I, spørger han. Det er kuller. Det er en kuller. Kulder. Og så lige lidt urter der. Masser af. Det ser godt ud fra herfra, hvor jeg står. Hvad siger I derhjemme? Synes I, det begynder lige med? Og så synes jeg, jeg mangler én ting her. Det var der. Ja, så lovede jeg lige, at jeg ville komme peber på til allersidst. Ja, lækkert. Sådan, Sofie. Ja, men det ser da rigtig godt ud. Hva? Så skal vi da bare smage. Til det. Skal vi gøre det allerede nu? Jamen skal vi ikke... Er bønderen færdig, eller hvad? Ja, det er tæt på, men det er tæt på. Lige... Ja, skal vi lige... Vi kan smage på den ene, kan vi ikke det? Jo, vi smager da på den ene. Så kan vi lige lade en anden stå til skue. Ja. Sådan der. Få nogle kommentarer på, det ser lækkert ud og fantastisk ud og sådan noget. Så det er godt. Du får lige lov, jeg holder lige... Hvad bliver den flottest? Jeg synes jo faktisk, den der er den flotteste. Hvis jeg fjerner den der. Ja. Så lader vi den der stå. Ja. Så smager vi på den her. Bum. Sådan. Jan skriver, det er ærgerligt, at man ikke kan dufte. Men jeg kan sige, det dufter helt, helt suverænt. Sofie. Ja. Du tør ikke rose din egen mad, eller hvad, Martin? Ja, man kan se her. Og æblerne, de gør bare noget. Og en lille smule chili også. Hvor smager det godt. Det var helt vildt, Martin. Ja, det gør de.
Det er rigtig, rigtig lækkert. Og så er det pisse flot. Det er mega flot. Det er flot ret, godt. Det er helt vildt flot. Burger. Du skulle bare smage videre, hvis du synes. Jamen, det kunne jeg godt have lidt lyst til. Hvis du kan få dig til det. Jamen, det kan jeg faktisk godt. Du får din medarbejde i grillbranchen, så kunne man godt vise, at man er glad for mad. To bunden her. Chili mayo. Kan vi være bekendt at tage både top og bund? Man behøver ikke gå ned på gode sager. Hvor er det hjemmelaver, ikke? Ja, det er det. Tag den der. Oh. Godt. Var der lige så kommer dyr? Lige, ja, der var lige... Skal vi tage... Vi tager de der. Så man tager vi i bunden. Og så tager vi agurken. Sådan der. Ja, så er det en bøf, der er pakket godt ind i ost. Jeg er spændt på, at man kan smage røgen rigtigt. Det kan du. Jamen, det er godt. Det kan du. Hvad jeg mangler? Det er min løg. De andre løg. Og noget bacon mangler du også. Ja, ja. Det kommer. Vi tager lige lidt af de her. De her løg her. Det bliver en høj en. Mm. Sådan der. Det var de karamelliserede. Lækkert. Mens vi samler, så kan I jo tænke over, hvad I godt kunne tænke jer, at vi skulle lave mad næste gang. Om der er noget specielt, I godt kunne tænke jer at blive klogere på. Bøf. Kan I lige sende kommentarerne afsted. Wupti. Og så vil jeg jo gerne have cheddar også på her også. Prøv lige at se der, mand. Det yder med en ordentlig fætter. Det begynder lige noget. Hva? Det begynder at se rigtig godt ud. Ja. Vi får en fornemmelse af, hvor høje de er ved at vokse sig. Jeg ved ikke lige, hvor vi skal plads til det her bacon her. Nej. Det skal jeg på. Man finder plads til bacon. Majoen, den skal nok ligesom lugte til sidst. Ja. Altså de der brioche burgerboller, jeg fandt her, de er godt nok også lidt fæsen. Jeg ville gerne have haft dem dobbelt så store, men det var de ikke. Ah. Hold op. Det ser godt ud. Hvad tænker I? Sophie. Men ja, jeg savler det. Det der, det er næsten. Prøv at se. Det er godt, grillen er store, for ellers så forsvandt de altså bag ved den der burger. Nu bare lige for at lige, vi prøver lige at skære sådan en her over. Ja, ja. Nej. Kan I få en fornemmelse af det derude? Skal vi lige smage den der? Hvor saftig det ser ud. Bare lige for at få den der røde smag. Det er i hvert fald nemmere at smage på den her, end det er at smage på. Ja, i hvert fald når man står med sådan en kamera her. Mmm. Sagtens smage røgen. Meget, meget lækker. Jeg keder, hvis jeg smasker lidt her. Skal vi prøve at skære ind igennem, bare for... Ja, men det bliver næsten dig, der kommer til at smage på den, Martin, fordi... Jeg kan ikke rigtig gabe over den, mens jeg holder udstyr. Skal vi prøve? Ja, lad os prøve. Lad os lige sige, at den der bøf, den var så god. Den der burgerbøf. Meget tydelig at smage i røgen. Michael, han skriver flot stegt, og Dennis skriver savle. Jamen altså. Sådan der. Der er ikke et øje tært. Gabe og... Prøv. Så nu vælger den her lige om lidt. Altså lige nu er der kun 56, der ser med, så det er mere... Ja, det er altså ikke nemt. Man skal tage to bider for at få det ene med. To bider, ja. Mm. Ej, altså, det er ikke ring. Er det ikke ring? Ej, men jeg glæder mig nu. Nu synes jeg næsten, at den her livesending, den kan kun, ja. Den kan kun slutte for sent. Det synes hun. Kenny, han skriver, at hans klappe sammen med leverdreng, den er lidt mere kedelig nu. Ja, ja. Jeg glæder mig også til frokosttid. Skal vi lige opsummere, hvad vi har haft gang i her? Ja, lad os det. Det blev jo til.
altså undskyld rod, kan jeg lige så godt sige på forhånd. Ja, det roder lidt. Der var også gang i meget på samme tid. Og undskyld tiden, at vi laver lidt over, det gør vi altid. Ja. Sådan er det bare. Hvad blev den, 20 år eller hvad? Ja, cirka. Mere? Nej, 20 år cirka. Okay, godt. Jamen, vi opsummerer lige. Jamen, Hokkaido græsker suppe med lidt chili og lidt æblejuice, lidt æble, for ligesom at få det lidt lille smule sødt og lidt chili også. Så er det stegt kulder, der først er røget med kirsebærrøg. Så lige stegt af, lige så stille og roligt, så det stadigvæk bibeholder sin saft og lækker. Og lameller, de ligesom skiller fra hinanden af. En lille smule stegte rejer. Og så smagt ligesom pyntet af med nogle æbler, der lige har fået lidt citronsaft, for lige at give lidt syre til retten, lidt porer og sådan noget. Dild og kavl. Sofie sagde, at det smagte godt. Så. Jeg synes, smager det fantastisk. Smager. Det kan være, at vi kan få dig til at skrive opskriften ned, så kan vi lave den som som en kommentar herinde. Det kunne vi godt. Og så ellers vores monster burger her, ja. som står her. Røde burger, som er simpelthen en fars. 18-20% faktisk fedt. Man skal da være med at købe det der 2-5, eller hvad man nu kan, for det smager bare ingenting af. Til alt muligt andet kan det godt bruges, men til burger, der køber noget, hvor der er lidt fedt i, det gør absolut ikke noget. Der var lidt forskellige slags tomater, stegt tomater, der var to forskellige slags ost, comté og cheddarost. Så var der lidt bacon, der var noget glaseret eller karamelliseret løg. Ja, og så en hjemmelavet chili mayo. Mm. Ja, det var vist det, du kunne blive til. Det var vist det, der kunne blive til. I dag. Men lige sige, så er der nogle... Så er der nogle, der kommer lidt ønsker her. Der kommer noget indbagt på grillen, og der kommer noget asiatiske retter, måske lidt brød, kommer der af idéer til næste gang. Så det kunne godt være. Hvis I har flere idéer, så endelig smid dem ind. Fordi vi tænker, at vi vil lave noget mere livesend nu, hvor vi ikke må stå ved siden af jer. I hvert fald for mange af gangen. Så Susanne spørger, så ikke der var en røgbakke på hjemmesiden? Jo, men altså det har vi også på vores hjemmeside. Der har vi kul og røgbakken. Hvis du søger på kul, så tænker jeg, at den kommer frem inde på hjemmesiden på backyardliving.dk. Men vi er lidt delt op, fordi at det er jo alle vores forhandlere, alle vores meget, meget dygtige forhandlere rundt omkring i Danmark, som sælger vores varer. Så det, vi har inde på webshoppen, det er kun reservedel, så er det restsalg, og så er det merchandise. Det vil sige, at vi har noget t-shirt og caps. Og det er selvfølgelig også alle de kommentarer, der kommer her og kommet her undervejs under livesendingen. Der går jeg lige op, og så finder jeg et par vindere. Her efterfølgende er noget merchandise, sådan nogle t-shirts. Så skriv lige nogle trøjestørrelser, og om I helst vil have cap eller t-shirt, eller hvad I kunne tænke jer. Og så finder jeg altså ud af alle dem, der har kommenteret her under livesendingen, så finder jeg nogle vindere. Og hvad har vi ellers? Jo, så har vi også i øjeblikket en konkurrence. Man kan vinde en travel queue. Kan I finde opslaget også inde på vores Facebook-side her. Der skal I gætte på, hvad vores travel queue Pro 285, hvad den vejer. Så er I altså med i konkurrencen om at vinde en travel queue. Og så, hvad er der ellers, Martin? Jo, så er der, hvis I bestiller inde på vores mini-webshop for minimum 99 kroner af noget Napoleon-gear, så får I gratis fragt, og vi smider en kul- og røgbakke, eller ikke en kul- og røgbakke, det var lidt voldsomt, men vi smider i hvert fald et burgerpresser-kit med i jeres ordre. I skal bare bruge den kode, der hedder rabatkode, der hedder gave uge 42, gave med stort G, uge med stort U, og 42. Så fungerer det. Yes. Er det ved at være det, Sofie? Det er det, tror jeg. Nu kommer der noget mums, og det ser godt ud, og noget t-shirts. Så en lille smule ud af det. Ja. Det synes jeg, det var meget sjovt. Og det smagte godt, det vi fik lavet, så nu vil vi spise op lige om lidt, måske invitere dem op fra kontoret herned. Ja. Så det er, de sidder og savler ud af vinduet. Så ellers så, jamen, jeg håber, at vi ses igen. Ja. Til det her, eller noget helt andet. Så velkommen. Ja, lige tak præcis. Tak for den her gang. Og husk, Nykens han kan altså bookes til julefrokost og hvad det ellers skal være. Han er god. Selvfølgelig. Det er godt. Husk, mad til hyggen. Ring til Mykken. Ja, det er godt, Martin. Det er godt. God dag til jer. Og ja, så er det bare i gang med at grille her i ferien. Det er godt. Hej.